Velkommen til mit videoshow. Jeg er giver en hurtig tur. Jeg snakker lidt hurtigt, fordi ellers bliver videoen for stor, når jeg giver en lille tur rundt omkring i mit hus, som jeg har været her i over et år nu faktisk. Så jeg starter med at vise jer Jared, som er min business partner. Han bor i underetagen, så kommer på terrassen, og så skal vi på studio, hvor vi sidder og arbejder, så ender vi oppe i min boks ovenpå. Så først for at kigge her, der er Jareds lille rum. Han kan godt lide biler og samle ting. Går vi herud, hej, og så det er det, vi vasker. Er der sådan en sjov hele toilet her. Huset er bygget i to omgange. Det er så Jareds soveværelse, set med bambus, wallpaper, tapet hedder det. Trappe op, som vi har lukket, fordi det er studiet om. Så går vi udenfor. Det er 26 grader i dag. Jeg kan se terrasse hele vejen rundt her. Meget hyggelige planter. Jeg ved ikke, I kan se. Jeg håber, den er fin udsigt. Så kan vi se byen der i baggrunden. Jeg får lidt mere. Og så kan du se en fin rosenbusk. Og så går vi op her. Og det er så terrassen. Og så der. Det er så house. Og det kommer så i neon, og det er grillen lige der, som er tilknyttet direkte ned i grunden. Så der er gas altid på grill. Jacuzzi, boblebad, og så kan man så sidde her og kigge ud over den her udsigt, hvor man kan se, der er planetariet, og lige herop er Hollywood-skiltet bag den busk lige der. Og så kigger vi rundt her, og så kan vi se. Her er det så et fantastisk udsigt med downtown dernede. Hele vejen rundt. Toppen af bakken med huset indenfor. Du kan se huset på siden, og det var så der, jeg kom fra. Nu går vi så ovenpå, hvor der er studie. Et rigtig hyggeligt, rustik sted. Lidt. Se, de er glade med citroner på træerne. Og så går vi så ind her. Og det er så hovedstudiet. This is Jared. Say hi, Jared, to my parents. Hej, and this is, det er så mit sæde lige her. Ja, der skal jeg kigge på rådet, lige bag biblioteket. Så vender jeg sig om og kigger her. Jamen kunst, vil jeg ikke huske det, med pejs lige der. Og så sidder de så, de forskellige folk her med en fin udsigt, og Jared herovre. Så går vi ind igen med lille fly, det stemmer ikke så godt. Så kigger vi her, så er det på freelancer. Hej freelancers. Dårlig udsigt her, de skal ikke have noget plads her. Der er et køkken, og det er sådan helt helvede til, men det er meget sjovt med sådan nogle, at se de helt gamle udstyr, der er her. Og oven, det er helt helvede til, man, det er et big mistake, sådan der er så mange mennesker, vi bor i stykker. Nå, det gør vi så tilbage ud igen. Og det er så, det var der, jeg sad her, sidder flere her. Går vi udenfor huset, det er så døren, men så fortsætter så herop, så er der sådan en lille hyggelig sti. Bag. Så går vi så op lige nu. Måske er der sikkert noget rode her. Altså først kan vi lige kigge, at jeg bor inde her. Altså det er faktisk oven på sådan nogle stilke her. Altså det er sådan meget interessant lige her, et træ. Vi går så længere ind i huset, hvor jeg så kigger. Og det er så her, jeg bor, som en ombygget garage. Der er sådan et hyggeligt her med et bord. Globe. Lidt fin møbel. Jeg har fået sådan et rigtig lækker bord her. Og der er et lille julenisse. Og lidt planter. Ej, jeg har blomster. Ej, det ser ud som om jeg er næsten bøse. Nå, rigtig fin udsigt her. Igen, det er jo lyser lidt. Men solopgang og solnedgang er helt utroligt. Og så er sådan en åben badeværelse, hvor man går direkte ind. Det er sådan et bo i kæmpe hus og lille hus på samme måde. Og så, så er min seng her, med lidt der til at omgrænse det her, og så går vi så ud igen. Kan se, der står huset så fra den anden side. Kan se, der er de mange terrasser. Der er faktisk fire terrasser, sådan store. Og så går vi så ud her. Vi får enten taget den anden indgang, eller den indgang, og der er Volvoen. Så er det stadig fint ud. Så kan vi så kigge her, og det er så naboerne. Men ned ad bakken her. Eller oppe i bakken her. Og det tror jeg lige, jeg løber lige ned her, fordi så tror jeg, vi kan se Hollywood-skiltet.
når vi kommer herned. Så Jerris, han går de racerbiler, så han har sådan en speciel racerbil. Så hvis vi er heldige, så kan vi lige se skiltet her. Oh ja. Kan I se skiltet? Hollywood-skiltet er lige gennem træerne der. Det er svært at se. Og det er så det. Det var min tur. Jeg håber, det gav en et klart billede af, hvordan jeg bor. Og jeg håber snart at se jer. Glædelig jul. Hej.